Velkommen til Biplantekalendergruppen. Jeg prøver lige her på at lave sådan en lille video tutorial, og derfor så må I leve med, at der lige herinde i midten er sådan et vandmærke. Det er indtil jeg har fået betalt licensen, men jeg skal lige prøve det af og se om det virker. Så prøv lige at have tålmodighed med det. Og det her, det er altså bare den første demo jeg laver til jer, men som en lille reminder på hvordan I lige kan gøre tingene. Hjemmesiden ligger lige i øjeblikket, eller Biplantekalenderen lige i øjeblikket ligger altså på en udviklingsside. Så for at komme hen til den, så skal I skrive det der HTTP. Og så hedder den udvik4.osg.dk. Så kommer vi frem til vores biplantekalender. Og vores biplantekalender er også i øjeblikket sat op på en sådan måde her. Så der er nogle planter derinde, og alle planter bliver sådan helt kort præsenteret med de allervigtigste ting og et lille billede. Og hvis man så klikker videre her på læs mere om planten, så kommer man ind på en side, hvor man kan se hele beskrivelsen af planten. Jeg vil lige prøve at vise jer mælkebøtte. Og her allerede nu et lille tip, det er, at I har tenderet til at kalde planterne det, som man kalder det i biplantefloren, eller i plantefloren for eksempel. Gå herned og se almindelig mælkebøtte. Det betød faktisk et kæmpe problem for mig, for jeg havde svært ved at finde den. For mig hedder den ikke almindelig mælkebøtte, for mig hedder den mælkebøtte. Men så mit forslag er fremover bare at bruge deres almindelige navne og undlade ordet almindelig, eventuelt skrive det i parentes bagefter. Her der kan I se, at vi har et beskrivelsen af den. I kan se, hvad nektar den giver. Og her har vi, hvis jeg klikker på plantebeskrivelsen, så kommer, kan man sige, den store fortælling om, hvad hedder det, mælkebøtten. Og det er lavet på en måde, altså det er sådan meget skematisk udfyldt, og det vil jeg bede jer om, det der, jeg har simpelthen fuldt biplantekalenderen, sådan som I har lavet den. Og læg mærke til, at der er et billede, og der er nogle faste beskrivelser ned igennem her. Og herovre i højre side, der har vi pollenfarve, solskygge, blomstringsperiode, honningudbytte på hektar, nektarværdi og pollenværdi. Og så kan man ellers læse ned igennem en masse informationer om planten. Hernede i bunden, der har vi mulighed for at indsætte 4 billeder. Hvis man klikker på dem, så kan I sådan fint se billederne her. Og nu er det ikke så mange forskellige billeder, jeg har her, men det er en mulighed, man har. Og går man længere ned igennem her, så kan I se hernede i kilderne. Og hernede kan man skrive nogle kommentarer. Altså vores brugere, vores læsere af hjemmesiden, de kan gå ind og skrive nogle kommentarer, og så kan de sende en kommentar. Den kommentar, den skal også godkendes også. Men det kunne jo for eksempel være et eller andet med, hvis vi tager sommerrapsen, at nu har jeg haft mine bier stående på sommerraps i 4 år, og de hedder det og det og det, og jeg har aldrig nogensinde fået den honning ud af det. Det kunne være sådan en spændende information, som kunne ligge nedenunder sådan nogle kommentarer. Vi er jo klassisk slet andre kommentarer, som for eksempel hedder, at formanden han er en skvader hoved i vores lokalforening. Det kan vi ikke bruge til noget som helst. Derfor skal de godkendes. Der er også noget andet spændende noget, det er faktisk, at medlemmer af Danmarks Biavlerforening kan bedømme planterne ved at gå ind og rate dem fra 0 til 5 stjerner, ved at man simpelthen bare går ind, og så klikker man på nogle stjerner, og så er det egentlig brugerens bedømmelse af stjernerne, hvor gode de synes, de er. Og de forskellige brugere, de kan kun bedømme én gang. Her der kan I se, ratingen den er 4,3 ud af 3 stemmer i alt. Det er meningen, vi skal have nogle reklamer herovre i højre side på et eller andet tidspunkt. Vi vil se, om vi ikke kan tjene lidt penge på at have sådan en hjemmeside her. Hvordan tilføjer man planterne? Jamen, jeg starter lige med at logge mig selv ud. Og så har I alle sammen fået et login. Prøv lige på at logge mig ud. Går åbenbart ikke rigtigt her. Det skal jeg lige have tjekket ud det her. Vi forestiller os, at I har logget ind i stedet for. Jamen, så er det, ligger det lige til højrebenet. Der findes ikonen, som der står tilføj en ny plante. Og så kan I ellers begynde at køre derud af. Det hele er altså lavet i skabeloner. Sådan så vi beholder den samme opsætning til alle sammen. Så det skal man lige vende sig til. Klassisk så vil man sidde for eksempel fra Word eller et eller andet og kopiere over i her.
Det her, det er sådan en kort præsentation af planten. Og så kan man altså køre ned af, og I skal sådan lige arbejde med, hvad er det, der er beskrivelse, og hvad er det, der er det ene, og hvad er det, der er det andet. Det vil være sådan, at de fleste af de her kasser, de skal udfyldes. Og hernede, der kan I, det er sådan en af de her ting, blomstringsperioden. Altså jeg har faktisk lige skrevet det herop, men der kan man tilføje nogle flere ting, som man nu synes passer bedst ind. Men ellers kan man gå hernede i blomstringsperioden, og så kan man vælge juni, og så kan man holde kontrol nede. Og så kan man ellers vælge de forskellige perioder, den blomster og jordbunden. Den tror jeg nok, vi laver om, sådan så I kommer til at skrive på det her for en jordbund. Vi tænkte, at der kun var sådan 3-4 forskellige måder at gøre det på, så det prøver vi lige at få lavet om inden. Vi starter med at gå i gang med det her udbredelsen. Og ellers bare kører der ud af hernede ved pollenfarverne. Det har jeg, det kan jeg godt udfylde, men hvis det kommer til en pollenfarve, som ikke er der, så send lige en mail til mig til fv@biavl.dk og sig, jeg mangler den pollenfarve, så opretter jeg simpelthen pollenfarven. Og så er der altså en masse andre muligheder, som jeg håber, I kan udfylde. Især den her, der hedder bestøvning, synes jeg er rigtig interessant. Altså, hvad anbefaler man af bifamilier til at bestøve den her plante? Og det er jo klart, at hvis det er en vild blomst, så er det jo ikke noget, man sådan lige kan gøre. Og det samme, som jeg synes kan være interessant, det er, at man nogle steder kan få oplysninger om, hvor meget, hvad kan honningudbyttet være per hektar i kilo per bifamilie. Og så er det det vigtigste hernede, det er jo at skrive forfattere på. Det er jo sådan der, hvor I kan få, kan man sige, den cadeau for det arbejde, I laver. Og hvis der er nogle andre fotografer, jamen, så skriv fotografens navn. Og yderligere informationer har jeg fundet ud af, at der er rigtig mange informationer, man kan tilføje. Og så bare sætte de nye ekstra informationer på en ny linje. Og hernede er, kan I indsætte et billede. Vi bruger billeder, der er 300x300 pixels. Så det skal I, hvis I ikke har styr på, hvordan man laver et billede 300x300, så send for eksempel billedet til mig igen, og så skal jeg nok sende billederne tilbage til jer. Men ellers så kan man gøre det i Photoshop og andre billedbehandlingsprogrammer. Jeg har lige lagt et billede ud her på mit skrivebord, som er 300x300. Teaseren, det er det lille, det er det billede, der er lige når man, altså den der korte præsentation, og så kan I egentlig sætte et andet billede på under selve beskrivelsen af planten, og man kan også vælge at sætte det samme billede på. Kilder, jamen jeg kunne se fra jeres biplantekalender, at I har sat mange kilder på. Læg mærke til kilder 1, så trykker I, hvis I har flere kilder, så trykker I hernede Add Another Text, og så lægger I kilde 2 på, og sådan kan I fortsætte i en uendelighed. På den måde kan vi styre kilderne. Og det andet er, hvis I har nogle links, husk altid at skrive HTTP. Og så linket til den kilde, som I har. Og igen kan I gøre det samme hernede, tilføje en anden en. Og for eksempel, hvis det er noget, jeg har hentet på DR. Et eller andet, men husk at skrive hele adressen på. Og så husk at skrive hernede, hvis I kan gøre det. Jeg er, ikke lige, jeg er lidt i tvivl nu, om I har rettigheder til at gøre det, men klik på publiceret, og I må også gerne klikke på, at det kan komme på forsiden. Og så er det egentlig bare andet at gøre, end at submitte den her blomst, og så har I faktisk blomsten ude på hjemmesiden, medmindre jeg skal godkende den. Det skal vi lige tjekke op bagefter. Jeg går lige hen og kigger, og ser om jeg kan finde planten.
Det var, havde jeg kaldt en testplante. Og læg mærke til, at jeg sad lige og legede med det her for lidt siden. Og der kan I se testplanten, og I kan læse mere fra plantebeskrivelsen. Så det ligger lige til højbenet at lave sådan en. Held og lykke med det. Jeg skal nok forbedre den her video, lige så snart jeg kommer afsted med det.